Nu skal vi have installeret SketchUp på en Mac. Og det foregår på den måde, at vi åbner en browser. Så går vi ind på SketchUp.com. Og det første vi kommer til, det er faktisk download linket. Og det trykker vi på. Og så vælger vi, hvad vi skal bruge den til. Det er jeres personlige PC, så det er et personligt projekt. I indtaster jeres mail. Og så kan I godt fjerne den der. Her der kan I sådan set vælge, hvad I har lyst til. Det er sådan mere jeres interesse for det. Og så vælger I her. Det skulle den gerne selv gøre, men hvis ikke, så vælger jeg selvfølgelig en MacBook, hvis det er en Mac, eller Windows-computer, hvis det er en Windows-computer. Krydser jeg her, trykker på Download SketchUp Make. Og så kan I se, at den er i gang heroppe. Når den så er færdig, så går I herop og dobbeltklikker på SketchUp Make. Når vi nu har hentet programmet, så tager vi lige fat i mappen herover og lægger den over i applikationer. Sådan. Og så kan vi godt lukke den her. Vi kan lige lukke den her ned. Nu prøver jeg lige at gå ind i Launchpad, og så kan vi se, at SketchUp ligger herinde. Så er SketchUp sådan set klar.